Og jeg vil nu give ordet til, til Lise Præstgaard Andersen. Det er således, at Lise skal tale om vitalisme. Hun har tidligere skrevet udførligt om skjoldmiljøer, om sorte damer, om det fatale køn. Og du har beskæftiget dig meget med Brandes og kvinderne. Og du drejer sig altså om vitalismen som en strømning. Og Lise har antydet, at det måske godt kan være, at vi kommer lidt ind på noget med tidsånd. Lise har et foredrag på et times tid, og der er diskussion efter det, og diskussionen vil så køre direkte over i det afsluttende plenum. Ja, jeg skal som sagt tale om især den tyske vitalisme, som den bliver sat udtryk i det, der hedder Lebensreformbewegung. Og hvis I ikke har hørt om det før, så skal I ikke undre jer, for det er ikke almindelig udbredt kendskabet i Danmark til, at denne soldyrkelse omkring 1900 flytten ud i kunstnerkolonier i små siedlungen, som det hedder på tysk, agrare fællesskaber, gerne med lidt sådan en kvasi-religiøs overbygning, at det faktisk hænger sammen. Det har noget med vandrebevægelsen at gøre også, og det har noget med reformkjoler til kvinderne, altså at kvinderne skulle blive frie kropsligt og lægge korsettet at gøre, og det har noget med en biologisering af kønnene at gøre. Jeg synes, det er en fordel, efter skældet faldt fra mine øjne, og jeg faldt over store bøger om denne lebensreformbevægning, så synes jeg, det er en fordel at anskue for eksempel de danske bondedigtere, altså Johannes V. Jensen, Andersen Læksø og Tøger Larsen fra den vinkel, og min sanden også på Topidan, hvad der måske ligger lidt mindre lige for, men det er jo for eksempel fællesskabet på Fausingholm, som jo både indbefatter naturmedicin, eller slet ingen medicin, og et fællesskab vendt mod storbyen, mod modernitetens splittelse og hastværk, og noget religiøst. For det er jo ikke tilfældigt, at Torben Diemer studerer gamle bøger, der handler om en korrespondance mellem kroppen og altet, kosmos. Det er ikke fordi, han er blevet tosset helt på egen hånd. Det er fordi, at denne natur- og kropsdyrkelse faktisk alle steder førte til en lidt østlig præget eller esoterisk religiøsitet også. Problemet er, hvor gik ånden hen, da Gud gik ud? Den gik altså blandt andet ned i kroppen og materien, som vi jo kender det fra Tøger Larsen, der taler om, at i solsangen for eksempel, at køerne æder det hellige græs, for det nu er det hellige og det guddommelige, det er jo nede i denne jord og i dette liv. Men som sagt, det hele bliver altså tydeligere, når man faktisk betragter det fra Tyskland. Og i det, der ligger inde på nettet, som forstudie til det, jeg skal sige her, der er en henvisning til to meget tykke bøger, der hedder Die Lebensreform, Entwürfe zur Neugestaltung von Leben und Kunst um 1900. Og det er i to bind, og det var nogle kæmpe kataloger, der kom til en udstilling i Bonn 2001. Der har nemlig været en vis tabu omkring, at man måtte ikke rigtig røre denne vitalisme, heller ikke i livsreformsudgaven, selvom den pibler rundt i det tyske samfund, som en stor interesse for blandt andet naturmedicin og for nudisme, det hører til begge dele. Så var der jo et eller andet med, man kunne associere til fascismen. Og altså det her tale om ungdom og styrke og skønhed og ja, rigtige mænd og rigtige kvinder, det var altså ikke så godt efter nazismen. Så klappede man i lang tid og tog det ikke rigtig røre med denne store kulturelle bevægelse, men det er man altså begyndt at gøre igen. Vi har også på Odense Universitet holdt et symposium om sagen, og indlæggene derfra, de kom i stor udstrækning i Kritik 171. Så jeg vil anbefale, hvis I vil læse noget mere om bevægelsen, det er under min artikel om kvinderopfattelsen i bevægelsen, så er det altså Kritik 171, I skal have fat på. Det er en Willumsen-ramme, der er meget vitalistisk, der er brugt
på omslaget. Når jeg er fascineret af denne bevægelse, og ydermere mener, at den kan bruges til at påvise nogle nye forbindelser i dansk litteraturhistorie, så skyldes det, at den går på tværs. Den er både venstre- og højre-agtig i sit udspring der omkring 1900. Der fandtes fraktioner, der blev betegnet ved det tyske ord Völkisch, og det er ikke så godt. Det betyder ikke grundvigiansk folkeligt. Det er det, der ender med at betyde nationalistisk-fascistisk. Men der fandtes altså også socialistiske fraktioner, der endte med at være kommunistiske. Og når man tænker sig om, så er der jo et spor i vejen for at befri arbejderbefolkningen og lære dem at passe deres krop og lade dem komme ud til lys og luft. Jævnfører Jacobes projekt, som jo faktisk er vitalistisk, hendes asyl der. Det er altså noget, der går på tværs, og det gør det i øvrigt også i dansk litteraturhistorie. Der er jo det særlige ved vores bondeforfattere, forfatteren fra det folkelige gennembrud, at de er venstredrejede. De er blandt andet pacifister i stor udstrækning, hvad der hos os ligesom hører til der. Her tænker jeg især på Aakjær. Og de er jo interesseret i fattigfolksnød, Martin Andersen Læksø. Hvorimod i Tyskland, der har man altså en del højere grejede af disse folk. Også de kan ende i Blut und Boden, ud fra det samme egentlig, og dyrke kroppen og naturen. Jeg vil sige, ved siden af disse venstredrejede forfattere, progressive eller hvad vi skal kalde dem, der har vi jo så dybt højorienterede forfattere, der går ind for lidt af det samme. Og nu sagde jeg godt nok, at de kunne være pacifister, disse folk, og det er jo tydeligt i Aakjærs tilfælde, men de kan faktisk også være krigsbegejstrede. Og det hænger sammen med, at man dyrker intensiteten. Man dyrker en idé om noget autentisk, der ligger bag det almindelige, borgerlige, konforme samfund. Og en af de måder, man kan blive intens på, forestiller man sig så, er at gå i krig og opleve, at nu er der virkelig kun liv og død, det drejer sig om, og nu er det nogle højdepunkts, næsten berusende oplevelser. I kan spørge, hvor man kan få så skøre idéer om krigen fra. Og nu sidder I måske ligesom jeg og tænker, at det er der kun tyskere, der kan finde på det. Og nogle af jer kommer måske på Ernst Jünger, som er repræsentant for den her strømning. Men det er faktisk ikke kun tyskere. Det var sågar vores ven på en top i dag, der kom til at bruge ord om, at krigen kunne være, den kunne være et forøvelsens bad i stridets drømme, som skænker de store oplevelser skys af fryd og fortvivlelse. Nu vil Flemming straks bryde ind og sige, at den sidste sætning, det er med gyset af fryd og fortvivlelse, det strøg på Topidan vist nok i den endelige udgave af trykket, det kom i 1929, i er det Nationaltidende? Ja. Og Nationaltidene havde skrevet sådan en klammebog, hvor denne her famøse sætning var fremhævet, men i selve teksten er det med gys og fortvivlelse væk. Men han har altså haft det i manuskriptet, og det er en vitalistisk sprogbrug, som man kan finde hos mange andre. Man kan blandt andet finde den hos Valdemar Rørdam, det var det med de højorienterede. Han har skrevet et digt, som I måske også tror er løgn, ved Første Verdenskrigs udbrud, i det, at der mente han virkelig, at elementarkræfterne, eller elementærkræfterne, eller hvad sådan noget hedder, var løse. Og det var en strid, men det var en strid, der skaber. Nu renser jorden sig fra støv og snavs. Og jeg skal lige citere nogle af versene fra dem, hvis jeg ellers kan finde det, hvad der skulle være en vis chance for, da jeg skrev adskilligt ned her. Side 45, I bare ved det, I skal slet ikke grine. Altså, ved Første Verdenskrigs udbrud, så får Valdemar Rørdam et digt i Berlingeren, altså i 1914, der hedder intet mindre end Ragnarok. Og denne her
opfattelse, dels af, at krigen kunne være et bad i elementærkræfterne, og dels at man på en gang kunne opleve tilintetgørelse og genopstandelse, altså død og liv under et, den er faktisk også udbredt i dansk litteratur. Og Valdemar Rørdam er selvfølgelig et ekstremt eksempel, det er derfor, jeg lige læser nogle vers op af det. Ja. Til det er første gang her på første verdenskrigs udbrud, at konger og kræmmer, præst og arbejdsmand og filosof og bonde søger med ånd og hjerte, med ild og stål, en strid. Det er første gang, de alle glemmer alt for at sejre eller gå til grunde. Der stiger godt nok nogle hymner op af de pintes råb. Valkyrien rider på granatens ryg. Vi er skyldende til tæmmerigt. Så kan det jo. Ja. Wagner kunne ikke have klaret den, nej. vi takker for bifaldet. Du har valget. Ja. Men se, trods giftluft og trods tordentryk, står mandsmod oprejst, fast og frit. Og ganske vist er det ikke til at se, at det er synd for alle lande, og hvem har egentlig ret, og hvem har uret. Hvem der end sejrer først, og hvem der taber. Et skimter vi, mens kampen endnu tordner. Verden befrugtes af den hede damp. Det er en dødstrid, men en strid, der skaber. En ny sol opstår, mens den gamle sortner. Nye loves tavler skrives i den kamp. Ånd lærer lydighed og jernhård lov, bliver gennemlyst af frigjort ånd. Kraft søger magt, kun rigdom søger rov. De styres af herskerens hånd. Og det ældre ender med, nu smeltes ud de rådne slægters marv, og jorden renser sig fra snavs. Så kan I godt sige, at Valdemar Rørdam ikke var rigtig klog. Det siger vi også. Ja, men... Så er man Nobelpriskandidat. Irrelevante tilråb. Bedes udlands, jeg har meget at sige. Altså, det her er selvfølgelig skørt. Men det er faktisk ikke så langt fra det her med et forøvelsens bad og vellystens gys og undergang og intensitet i et. Hvis I tænker jer om, så kan I komme på en masse digte i dansk litteratur, som faktisk indeholder den her apokalypse eller ragnarokstemning med, at nu fejrer vi tavlen ren, og så genopstår der en ny jord med meget mere autentiske og ansede mennesker. Og jeg gør opmærksom på Sophus Clausens Imperia, som er fra 1909, hvor ordvalget faktisk ikke er så meget anderledes. Der står bare ikke, det er krigen, vel? Der står, at koldt for de levendes optog og dampe, drømmer jeg evigt om urelementets musik. Og jeg vil også ryste alt, er man, der skæmmer mig ikke, til det her store kosmiske samleje. Sophus Clausen har omtrent samtidig digtet digteren og dårskaben, som ganske vist er aldeles uforståeligt, men det er skrevet omkring første verdenskrigs udbrud også, og der møder digteren sin forrevne muse, som han er så vild med, og hun forklarer ham, at nu slår de ihjel igen og igen, og der sker altså dette store verdensomvæltning og store kaos, der egentlig er tiltrækkende. Sophus Clausen siger vist nok nej tak til at deltage, men det er lidt dunkelt i digtet. Vi kan fortsætte, hvis vi nu lige springer denne Valdemar Rørdam over, så ender det jo nemlig med Tom Christensen, Asiatisk i Vælde af Angsten, hvor han jo som bekendt længtes efter skibsgasser og strofer og herværk og pludselig død, og et jordskælv, der kaldtes Guds tugt. Det er faktisk nøjagtig samme idé, ikke? Vi fejrer tavlen ren, og så begynder vi forfra, nu sker der endelig noget vildt og voldsomt. Tom Christensens digt, det er faktisk fra 28, det blev bragt første gang i Politikken, og så er det jo altså genoptrykt i herværk senere. Det er en gennemgående forestilling i dansk litteratur,
som løsriver sig mere og mere fra det politiske, fra det egentlig krigeriske, fordi hos Tom Christensen er der jo tale om noget indre psykologisk. Men den er der altså. Og det har egentlig undret mig. Jeg gik lidt på tugt for at se efter fortællinger om 1. verdenskrig, og der ville jeg jo, som alle pæne danskere, have vedet på, at vi var pacifister. Men det er altså ikke helt så enkelt. Navnlig ikke i litteraturen. Der er selvfølgelig en pacifistisk drøm fra Hørup med den berømte hvad skal det nytte udtalelse og med Venstres lange kamp mod Københavns befæstning. Brandes var jo også imod krig, men ikke sådan rigtig pacifist. Der er en sjov enquete i Tilskuerne, I kan få henvisningen senere, i, jeg tror det er 1909, hvor man spørger en række kendte danskere, om vi ikke kan afskaffe forsvaret og bare ruste os, kulturelt. Hvis vi nu har en meget stærk kultur, så bliver tyskerne nok bange. Og desuden kan vi jo bruge pengene til mad fornuftigere, ikke? Altså til at højne fattige folks liv. Og der er et interview med formanden for de tyske fynske husmandsforeninger. Og han er en god radikal, så han svarer faktisk, skib forsvaret ikke, og lad os lave en indre oprustning, og det skulle vel være nok. Så har han en vision, nemlig hvis fremtidens krig bliver domineret af luftballoner, så hjælper det nok ikke så meget med Københavns volde. Det næste er, at Brandes bliver interviewet, og han frisser, at de tror nok, at han vil sige, at det er nok med et kulturelt forsvar, fordi de har misforstået et sted i hans samlede skrifter, hvor han sagde, at for at få Sønderjylland igen, skulle vi ruste os kulturelt. Men det er selvfølgelig det rene pjat, kun en galning kunne sige ja til det her. Og i øvrigt har Brandes interviewet en ung officer, der oplyser, at som forsvaret er, nu vil tyskerne uhindret kunne gå i land på lange linje. Og der i havde Brandes jo ret. På toppen han svarer også, og han er forsvarsvenlig. Der er jo tvivl om, at jeg opfatter faktisk på Topidan som en god radikaler, om end en meget skuffet radikaler. En vred og skuffet radikaler. Men med hensyn til forsvaret har han altså et særstandpunkt. Denne her famøse udtalelse med, at det kunne være forøvelsens bad, der skabte ru og gys og oplevelser, den følger han faktisk op i Flensborg Avis et år efter, hvor han taler om, at det kan dog være karakterudviklende at gå i krig. Hvorimod han faktisk synes, at fredens folk er der nogen værre, nogen der snyder og bedrager hinanden. Og der sker der også højst umoralske ting, og den slags krig på avisredaktioner kan umuligt være karakterudviklende. Så det her ser ud til at være noget, han mener. Desuden så kommer han jo med lignende udtalelser i Mand Timmer i, eller rettere sagt hans hovedperson, Niels Thorsen, kommer med lignende udtalelser. Så noget i den stil har på Topidan nok ment, selvom jeg tror, at det den vitalistiske sprogbrug løb af med ham der i avisens nytårshilsen i 29. I øvrigt så støder han jo der sammen med Knud Becker, den unge Knud Becker, der endnu ikke har skrevet sin lange serie om Kay Goetzsche, som jo er en meget lang udviklingsroman, der ligner Lykke-Per på en vis måde, eftersom den lille Kay Goetzsche, vi møder ham helt fra han er barn, bliver undertrykt af religionen, blandt andet i Indre Missions skikkelse i Hjørring, og af nogle ualmindelige småborgerlige og indskrænkede forældre. Og det så handler om, hvordan at han ikke desto mindre overlevede. Nu er Knud Becker faktisk også en slags vitalist. Han overlevede, fordi han havde sin indre natur, og instinktivt sætter han sig til modværge mod alt den her hukken hæl og klippen tog, og så overlevede han, fordi han havde sin fantasi, han skulle være forfatter. Og det tredje, det er, at han bliver frelst af en kvinde. Det gør disse vitalistiske mandlige forfattere nemlig altid. Der dukker den rette erotiske og gavmilde og varme kvinder op og frelser den tvivlende og splittede mand.
og Knud Becker skrev digte, før han kom ind på det, han egentlig kunne, nemlig at skrive prosa. Og et af dem er et hyldestdigt til hans senere hustru, hvor han taler om, at jeg var forkert i min barndoms talår og hun brændt. Og så stod jeg der og var bange, da der endelig var en dejlig pige. Pludselig så ser jeg, at jeg er en jæger i angst, og hun er et leende vildt. Hun ville altså godt. Og så indså han, at den dag jeg så, at synd var glæde, der blev det så let på jorden at træde. Det kan man godt kalde en vitalistisk ja-ja. Han kunne ikke bedre på vers. Det kan man godt kalde en vitalistisk indstilling. Han kunne glimrende på prosa, hvis I ikke... Ja, det må man sige. Nå. Og det er altså før han er i gang med Kagoshi-serien, at han falder over det her Pontoppidan citat, og han får et chok. Sandsynligvis, som du skriver på hjemmesiden, han beundrede Pontoppidan, ikke? Og tænker, hvordan kan nogen mene sådan? Så Knud Becker skriver nogle velmente, men ligeledes elendige digte mod Pontoppidans gys og glæde i krigen. Øjeblik, det må vist til at være på side 66. Så mange og leder sagt modige og ængstede os frem. Her går vi og føler os bange for tidernes mørke, der knuger vort hjem. Der kastes en lysende funke i mulvet ind, et ord fra et ensomt og grublende digter sind, en genklang af Nordens de herligste kvad, et feltråb, en sang om foryngelsens bad. Det er ironisk, hvis I skulle være i tvivl. Jeg skal vi da bede til Herren, at Danmark, hvor moder forundes en plads, når næste gang Satan fra kernen skal råbe med bomber, granater og gas. Så lad os da knæle i mørket med bøn om lys, og skænk os, hvor Herre, dit salige sidste bys, hvor alt, hvad der ånder i rige og stad, går til i et herligt forøvelsens bad. Nå, det var, hvad Knud Becker mente om den slags krigsromantik. Han fortsætter i øvrigt med en digt, der hedder Feststemning, der er en travesti på en dansk fædrelandssang, der hedder Slumresødt i Slesvig Jord, dyrekøbten blev med heder, altså fra de sønderjyske krige. Slumresødt i Belgiens jord og i sumpene ved Marne, andre mænd ved eders spor, luner sig ved eders arne. Men vi mindes jer i dag, i de faldende millioner, se vi hejser eders flag, og vi kysser eders kroner. Det er ikke nogen særlig god æstetisk henseende litterær tradition for pacifisme i Danmark, men den er der. Og den har selvfølgelig forbindelse tilbage til Høgh og Brandes for lige at rekapitulere, og den kommer udefra også. For det der i 29, hvor Pontoppidan er ude med det famøse nytårsønske og spiller sammen med Knud Becker, der oversættes intet nyt fra Vestfronten, der jo nok er den mest succesrige pacifistiske roman nogensinde. Og samtidig i øvrigt, så er en anden lettere skør person ude, det er Thomas Dinesen. Han havde jo været i Første Verdenskrig, for det morede ham, ikke for det af ideologiske grunde. Og han har et herrens besvær med at få meldt sig, for de gider ikke rigtig have ham med. De her englænder og amerikanere prøver at melde sig hos, men det lykkes til sidst. Og han udgiver faktisk også i 29 en roman, der hedder No Man's Land. Og den er på dansk altså. Ingenmandsland. Og dette ingenmandsland, det er selvfølgelig dels det, vi ved var med Vestfronten mellem skyttegravene, og dels er det landet hinsides godt og ondt, hvor Thomas Dinesen efter anden opfattelse befandt sig. Han var nemlig nitianer og havde indset, at der ikke fandtes nogen moral, og nu skulle han ud og slå ihjel, og i samme øjeblik opleve den store, nærmest et kærlighedsforhold samtidig med, at han slår ihjel. Og det står der Herren hjælpende i No Man's Land. Tom Christensen har refereret, at folk kaldte Thomas Dinesen for lystmorder efter det. Men
fordi altså Dinesen-familien har det jo med at opnå tilgivelser. Thomas Dinesens far og Karen Blixens far havde jo også skrevet, at intet forskønner et landskab så meget som kæmpende tropper, og han var minsandt også kommet fra det, og havde endda været venstrefolketingsmand. Men altså, jeg synes, det er meget sjovt, at den der sammenstød her i 29, de har åbenbart haft lang tid til at bearbejde 1. verdenskrig og tænke sig om. Og jeg vil for at vende tilbage til Pontoppidan sige, at Mads Himmeri, som tematiserer udbruddet af 1. verdenskrig, altså kommer i 27, altså også betragtelig tid efter. Og hvis jeg så lige skal redde Pontoppidans rygte lidt, før jeg kigger nærmere på andre Pontoppidan-værker, så er det sådan, at i 1930, altså året efter nytårshilsenen, der bearbejder Pontoppidan et kærlighedseventyr, der oprindeligt er kommet i 1918. Det er den med den sædvanlige konstellation mellem den fanatiske, meget tænksomme mand, der her hedder Vadum, og en elskende, mere uskyldig og usammensat kvinde, der alligevel ikke kunne få liv i Vadum. Og nu er hun også i en moralsk konflikt, for hun er rejst fra et ægteskab derhjemme med en skrækkelig præstemand, der ikke vil lade hende se børnene. Men under alle omstændigheder, så i 30-udgaven, der er der faktisk skildringer af slagmarken i 1918, og en indfølgende skildring af krigens gru og rædsel, der ligesom følger elendigheden i, at nu går det helt godt mellem de to hovedpersoner mere. Så Pontoppidan har vel været i diskussion med sig selv her. Og det jeg blandt andet vil sige er, at det lader til, at en livslang diskussion hos ham, for eksempel hvor han altså stiller sig anderledes i forsvarssagen end de andre radikale, hvis jeg må sige det sådan, at den ligesom tager farve af tidsånden, der var tidsånden, og altså sågar af sprogbrugen. Og at denne tidsånd og tidssprogbrug siver ind i noget Pontoppidan egentlig altid har tumlet med. Igen, Tom Christensen har jo sagt, at man ved jo aldrig, hvad Pontoppidan mener, som bekendt. Og han har jo med at stille det sådan op, at to alternativer, der går det lige galt, hvad man vælger. Det er det med lamets skilding, eller dødens skilding, ikke? Eller åndens skilding. Men en gang, der brast det for Pontoppidan, og så talte han i eget navn, og det var jo, da han havde udsigt til, at Sønderjylland kom tilbage. Det er nemlig i 1918, ikke i 20, altså ved folkeafstemningen, og han skriver, at det lyder som et eventyr, et savn fra gamle dage. En røvet datter dybt begrædt er kommet frelst tilbage. Hvad som et drømmesyn har strålet for vores tanke, det sker nu, for til sommer vejer Dannebrog igen på Dybbølbanke. Og så tilføjer han jo i øvrigt, at 6.000 unge sønners liv blev dine løsepenge, altså de danske sønderjyder, der måtte deltage i kampen på tysk side. Så han kunne altså også sætte sig ind i krigens ofre. Tilbage til vitalismen i øvrigt dernede fra Tyskland. Den går på tværs. Der findes venstre og højre fraktioner. De prøver på et vist tidspunkt at mødes i en eller anden kongres og blive enige, men det kunne de trods alt ikke. Men længere var de ikke fra hinanden. Og det er så en pointe, at højre radikalismen og venstre radikalismen dengang stod nærmere hinanden, end begge parter siden har brugt sig om at indrømme. Og der vil jeg gerne fortælle en lille anekdote fra mine rejser i Tyskland i gymnasietiden. Det var nemlig sådan, at der var noget, der hed Austauschdienst, hvor danske gymnasieelever kunne komme ned og bo i tyske familier og gå lidt i tyske gymnasier. Og I ved, ideen var der, at så skulle der aldrig blive i krig, vel, når ungdommen traf hinanden. Nå. Og jeg boede i en øvrigt meget sympatisk tysk familie, der var katolikker. Og de havde straks skyndt sig efter krigen at afle 6 børn, hvorfor de sled med at bringe dem i vej. Så de arbejdede med lidt forskelligt. Man var lastbilschauffør, og han havde en mark også. Det var en lille landsby, sådan lidt højt beliggende. Og når han gik med nogle af alle de her 6 unger, ikke, så kunne de jo ikke gå så langt rigtigt som op til den der mark. Og når vi så gik alene med dem, så istemte han en sang til almindelig opmuntring for dem. Og den hed, nu skal jeg prøve,
Wenn wir schreiten Seit zu Seit und die alten Lieder klingen, fühlen wir, es muss gelingen. Mit uns zieht die neue Zeit, mit uns zieht die neue Zeit. Der var en fed. Mm. Og jeg tænkte, gud, den må være, den må være nazistisk. Det er rigtigt. Ja. Og han synger den nok kun, når han er alene, ikke? Så fandt jeg til min lettelse ud af, at den faktisk var skrevet af den tyske arbejderbevægelse, men siden overtaget af nazisterne. Og det er jo egentlig ganske logisk, ikke? Altså, at denne der revolutionære stemning, der råder blandt de her lebensreformfolk, altså nu skal vi have lov at være nøgne, vi skal have lov at være naturlige, vi skal lave det hele om, vi skal ikke danse på tospids, vi skal danse på helt fod og sådan mere eller mindre halvnøgne, vi skal forene arbejdsliv og, og privatliv, vi skal forene kunst og hverdagsliv, man skal bo i meget smukke omgivelser, altså arkitekter og udformer husene osv., at den almindelige revolutionære stemning, den kan så også gå over i drømme om rigtige revolutioner, hvad den jo gjorde på de to politiske fløje. Ja, ved I hvad? Jeg skal lige kommentere jeres fine billeder her. I det, de ikke forestiller de tyske siedlungen, men de forestiller nogle danske ekvivalenter, der altså er knap så tydelige, vil jeg sige, som de tyske, men ikke desto mindre handler om noget af det samme. Se, den første dame, hun er faktisk tysker, hende der anonyme knigende Frauenakt, hvilket jo betyder knælende dame i ingenting på tysk. hun er fra 1905 og fra et af de talrige tidsskrifter om nudisme. Og som I kan se, er hun stærkt beåndet også. Hun tilbeder jo solen, og venter og får velsignelsen ned over sig, og hun er eskeptiseret. Der er en mandlig kollega, der gjorde mig opmærksom på, at man faktisk ikke kan se skødet. Det havde jeg ikke tænkt på, jeg kunne kun se hendes bryster. Men altså, hun er soltilbedende, og tror selvfølgelig, hun opfører sig umådeligt naturligt. Det er der ikke tvivl om, og vi andre kan jo godt se, at det er en indstuderet pose for at blive ved med at tale tysk. Hende ved siden af, det er Rudolf Tegners dame fra Mod Lyset. Og nu vil jeg selvfølgelig ikke påstå, at manden har haft fat i dette tyske naturist-tidsskrift, men det er jo nøjagtig samme stilling. Bortset fra, hvad siger du? Tidsånden. Det er tidsånden. Godt. Damen rækker så ikke hænderne op, men hvis man har hele Mod Lyset-skulpturen, som I har i næste billede, så kan I jo se, at det gør med manden, ikke? Det er soltilbedelse, det her. Og udover at, hvad siger I? Det er Finsen-monumentet til ære for Finsens opdagelse af lysets helbredende virkning. Lejdomsvand, ja. Og udover at ånden altså gik ned i kroppen, som I tydeligt kan se her, og over i solen, jævnfører Carl Nielsens Helios overture og talrige solhymner af Tøger Larsen, Johan Svig Jensen med videre, så gik den samtidig over i det store menneske. Og det er jo det, at Nietzsche så spørger, i det man altså her hylder Finsen, ikke? Og for eksempel Tøger Larsen jo har et digt til Jørgen Brønlund, der slæber sig afsted op i isødet med de hellige kort i sit værve. Du hjalp med at måle det yderste øde, du målte det dybere, mens du døde. Hvorimod det digt til hans mor, som alle siger er så smukt, det går ud på, at du har nuslet og puslet tiden bort. Her var intet stort. Hun gjorde det ganske vist for at lægge ham den tryggeste grundvold i verden, men alligevel, der er dog ikke de store linjer, den store dåd i det. Men det var det selvfølgelig i Finsens opdagelse af lysets helbredende kræft. Det var godt, undskyld min fortalelse, det var godt, at han ikke opdagede det med udgræften samtidig. Ja. Det næste, det er Aakjærs Jenle, som er bygget 1906, og det er Johannes Larsens hus i Kerteminde også, som I kan se på næste papir, nummer 2. I det, at de fik pludselig penge, eller kunne skrabe penge sammen til at bygge disse store kunstnerboliger, der som sagt skulle være ramme både om arbejde og privatliv, om kunst og kunsthåndværk. Jenle er jo udsmykket med Nanna Aakjærs kunsthåndværk, hun var billedskærer. Og Johannes Larsens hus er udsmykket med deres
ja, hans malerier og andre kunstnervenners malerier. Disse kolonier, der altså bliver knap så imponerende som i Tyskland, bliver lavet for at få tilværelsen til at hænge sammen. Og jeg kan nu ikke se noget rundt, jeg tror altså ikke, man bliver stalinist af at prøve at få noget til at hænge sammen i den forvirrede modernitet, de oplevede omkring 1900. For eksempel hverdag og arbejde, kultur og natur, for der er pragtfulde vy ud over naturen fra begge kunstnerboliger. Derimod knep det lidt med den her ligestilling, som ellers var indført i for eksempel Jacobeskikkelsen i hele det moderne gennembrudslitteratur om kvindens ligestilling med manden. Ganske vist så prøver Johannes Larsen her noget kajtet at sætte en søn på potten. Det er det næste billede forestiller, hvorimod hans kone Alhed kigger ud af vinduet, og hvis I kunne se lidt mere af maleriet, vil I se, at hun sidder med et stafeli. Men sådan blev det jo ikke, for det, når de nu skulle have det her store kunstnerkollektiv med 11 gæsteværelser og dyrrendende rundt på gårdspladsen, som Johannes Larsen skulle tegne, både odder og fugle osv., så måtte der jo en myndig husmor til at styre det. Så I kan se, det endte lidt mere, som de to nederste billeder, hvor Johannes Larsen er edderfuglejæger altså, på det isfyldte Kerteminde Bugt, og hvor Alhed jo går med barnevognen. Og det er egentlig symptomatisk for både det frigørende og undertrykkende i denne biologisering, især af kvinden, der sker her i vitalismen, i det, at det er jo rart, hun får lov at vedkende sig af sin krop og sin seksualitet, og det med at smide korsettet, det var en smadret god idé, skal jeg hilse fra min mormor at sige, og også siden af kort kjolerne. Men samtidig får man altså den idé, at rigtige kvinder, de er så først og fremmest natur og biologi og instinkter, og rigtige mænd, de er ganske vist sådan lidt af hvert, men de er det mindste også ånd. Og så begynder der jo at gå problemer ind. Det næste her, det er to kvindeidealer fra samtiden. Bluesens bjergbestigerske fra 1904. Hun findes i lidt forskellige udgaver, men den her er altså fra 4. Og Johannes Larsens morgensol fra 1923. Og bjergbestigersken kunne jo være Jacobi i de schweiziske alber. Det er en kvinde, der naturligt nu kan det samme som en mand bestige bjerge og se ud over vidderne, ligesom den klassiske romantiske mand så ud over tågehavet. Hende her ser dog lidt mere klart, tror jeg nok. Og hun gør sig ikke til, bemærk det. Det er selvfølgelig ganske, jeg mener, hun har rejseklædning på. Mine elever spørger altid, hvorfor hun ikke har bukser på, men det ved jeg selvfølgelig godt, ikke? Hun har det mest naturlige og uglamorøse på, et tykt skørt, en sweater og en jodenfrakke, man kan have. Og det er selvfølgelig ganske tilfældigt, at taljen er så dels nydelig, og at man kan se skødet og de lange ben. Det er naturligvis for at understrege, at det funktionelle også kan være kønt, som funktionalismen siden holdt på. Så har I hende ved siden af, og det er jo naturkvinden, der er i pagt med elementerne, jord, vand, luft og ild, da der er ild over vandet, som Tøger Larsen siger, og hun kommer jo op som en noget jordbunden Venus, det er der, vi har jorden, for det, hun er på vej ind fra Storebælt ind til kunstnerboligen hos Johannes Larsen. Og hun ligner jo, dels ligner hun Botticellis Venus, bare i mere jordbunden udgave, der er en muslingeskal af bølger omkring hende, der er en slags glorie både af lyset i håret og de her fugle, der omsvæver hende. Og dels ligner hun talrige damer, der på den måde kommer op af vandet. Tøger Larsens ungdom er, kvinde er ungdom og skønhed, og du synder inde uden anger, der leger med lysets slanger. Eller Johannes V. Jensens kvinde, som har ufødte favntag og boler med bølgen, når hun svømmer. De vrimler frem til H.C. Branders Clara, der jo også frelser en splittet mand. Der er en splittet og svag mand, der vil være psykiater. Og det må han forklare hende, for hun har aldrig hørt det fine fremmedord. Men det gør heller ikke noget, fordi at bare hun kan tage om ham og sige du, så er det helt løst med den kropslige kontakt. Det er legetøj. Okay,
Det næste her, det er, når det går galt. Rudolf Tangers Jordbunden, hvor manden jo har så travlt med at stræbe opad mod åndens verden, at kvinden fanger ham og hilder ham i sine lange lokker. Er de ikke i gang med noget andet? Det tror jeg altså ikke, for det så ville han ikke se helt væk. Jeg er i tvivl om, at han ville have armen hævet over hovedet, men jeg kan selvfølgelig ikke sige, hvad der er altså. Det må vi bruge på individuelt. Før dette fortaber sig i pjat, så vil jeg sige, at det jo ikke alene er kvinden, der biologiseres, det kan også være manden. Nogle af mine mandlige kolleger fik nok af min udlæggelse af, hvor tåbelige mænd var, at de troede, kvinder kun var natur. Så han sagde, at biologiseres manden ikke også. Og det gør han selvfølgelig, så vi kan se på det nederste billede af Oscar Mathisens svenske dragoner, der rider deres heste nøgne til vands. Der er elementerne og styrken og maskuliniteten, og nu vi er under bæltestedet, potensen jo virkelig i spil. Folk rødmer eller slår en forlagen latter op, når I viser det på stort lærrede. Det er hesten, der er nøje, ifølge teksten. Det interessante er, det er hesten, der er nøje. Ja, der er et sprogligt problem. Ja, hvis jeg måtte kalde lidt til orden, så vil vi sige, at det her det, kender vi som sagt fra de danske bogforfattere. Men vi kender det også fra Kontoriland. Selvom han havde skabt den ranke og selvstændige Jakube, og jeg har ingen problemer med, som Børge havde i går, at hun også taler om magt, for hun bliver dog også humanistisk, og jo netop rørt af fattige børnenes nød nede i Tyskland, efter hun selv har fået et barn, der dør hurtigt. Altså hendes, den side af kvindeligheden bliver magt, og jeg synes ikke, hun kan gøre for, at hun ikke kan udzone problemet mellem at realisere sig selv, eller opdrage mennesker til at realisere sig selv, og opdrage dem til at tage hensyn til andre. Det synes jeg altså ikke, jeg kan gøre for. Jeg mener, hun er en idealskikkelse. Nå, men selvom Pontoppidan havde skabt hende med mange gåseøjne, maskuline egenskaber, intelligens, målrettethed, hun har der jo meget bedre om nogle piger, hun er knap så dyb, men det er en anden historie, så går han faktisk over til sin gamle konstellation med elskende kvinder, over for fanatisk målrettede mænd. Og det er så den, jeg repeterer, vi har helt tilbage fra Nattevagt. Det er den, vi har i Borgmester Høg og Hustru, og det er den, vi har i Mands Himmerige, og det er den, vi har i Kærlighedseventyr. Altså, kvinden er lige ved at blive en naturkvinde igen, som hende der, der kommer op af vandet hos, hos Johannes Larsen. Og jeg synes også, det er tydeligt i De Dødes Rige, hvor vi jo har meta over for Jytte. Og det der i vejen med Jytte er jo blandt andet, at hun har tænkt for meget. Meta derimod, som føder børn det ene efter det andet og ovenikøbet uden bedøvelse. Vi bemærker dog igen ironien, at det er hendes mand, der bestemmer, at ellers følger hjerterødderne ikke med. Og da Meta retter sig efter sin mand fuldkommen ureflekteret, gør hun selvfølgelig også det her. Men hun var den dummeste i skoleklassen, og ikke desto mindre bliver hun jo meget lykkeligere end Jytte. Og der synes jeg altså, at vi har noget af naturkvinden igen. Ja, vi har så, som jeg også har været inde på, et agrarkollektiv i Fausingholm. Og vi har det ovenikøbet efter en katastrofe. Dels den der katastrofe, der er sket i romanen, at hovedpersonerne er døde, ensomme, Jytte og Enslev. Og der kun bliver reddet et par personer ud i arken på Fausingholm, og dels branden på Fausingholm. Altså det er så at sige den der verdenskatastrofe i småt, hvor man fejrer altid rent, og så kan begynde forfra. Og der er ovenikøbet en pæn figur derude, de var umådeligt moderne også, omkring århundredeskiftet, der gennemtrænger det hele med sit fløjtespil, og bemærker Kjeld Borgen af dumpet tre gange til juridisk embedseksamen, men altså nu realiserer naturlivet derude sammen med sin kvinde og børn, og børnene flokkes om Meta,
og Torben, han dør ganske vist, men før har han siddet og studeret esoterisk videnskab. Jeg skal også lige ved at gøre opmærksom på, at Lykkefjærds endeligt, som vi jo af gode grunde har været inde på flere gange, jo faktisk er sådan noget buddhistisk religiøsitet, ikke? Han finder sig selv i en slags mystisk hengivelse til selvet. Det er ikke mig, der har fundet på det med mystikken, det er Karl Roos, der har skrevet en glimrende afhandling om en ny, gammel bog, der er så god som ny, og det var nemlig Thomas A. Kempis om Jesu efterfølgelse, Kristi efterfølgelse, som er kristen mystik, men det kunne lige så godt være noget med en slags buddhisme, ikke tydeligt for Per, vel, men altså for forfatteren, at man finder sig selv, og der egentlig en ro i livet ved at afstå fra verdens herlighed. Ja, det var nyreligiositeten og naturen og kvindeopfattelsen i Pontoppidans forfatterskab. Det var også noget om krigen, hvor han altså er anderledes, men vitalistisk på en anderledes måde. Så vil jeg meget gerne have tid til, og jeg har lidt tid endnu, til at sige noget om Mands Himmerige og om forgængeren Asgårdsregn. I ved, skuespillet Asgårdsregn er et forstudie til Mands Himmerige. Der har han også en kvinde, der er meget energisk og meget ivrig til at slås for sine meninger, nemlig Ragna. Desværre forandrer hun sig fra Asgårdsregn, hvor hun er sympatisk og forståelig, til Mands Himmerige, hvor hun nærmest er lidt til grin. Sagen er, at i Asgårdsregn, der er hun en hjemmeboende datter, der gerne vil ud og med et forslidt udtryk realisere sig selv. Hun vil gerne være journalist simpelthen, og det siger de alle sammen, men det kan kvinder der overhovedet ikke blive. Og hendes mor er ved at gifte hende bort til den lokale godsejer, og hendes far er en frafalden venstremand, der har inviteret hendes gamle onkel over at bo. Ikke fordi han vil være flink ved ham, men fordi han vil forholde onklen, at det var jo forkert af ham, at han deltog som stridsmand i provisorietidens kampe og oplevede ved med at føre den kamp videre. Og der er Ragna altså fuldt forståelig og fuldt sympatisk. I Mands Himmerige er hun blevet til en valkyrieskikkelse. Jeg vil gøre opmærksom på, at der var lidt gode i valkyrierne på det her tidspunkt. Sindings valkyrie på Langelinje for eksempel, og den nordiske mytologi vender jo tilbage i digtningen efter 1900. Og Ragna, det kan man jo høre på navnet også, er allerede lidt valkyrieagtig i Asgårdsregn, men det bliver dog værre i Mands Himmerige, hvor hun hele tiden farer omkring på cykel. Det er meget fornuftigt, og hun skal rundt til redaktionerne i København og hjem og så videre. Men hun kører så hurtigt, at det ser ud som om, at hun næsten var en heks, der for til himmels med sit rokkehjul. Hun er meget ufikst klædt, fordi hun aldeles ikke bryder sig en kvindelig pynt. Og hun galrer lige frem som en anden vølve, krigsdigte frem. Jeg er meget ked af, hvad han gør ved Ragna. Han er dog lige så slem ved Niels Thorsen, som jo begynder som en sympatisk mand i Mands Himmerige, i det han optræder på Politikens redaktion. Det hedder ikke Politikken, men det er meningen. Og der skal han så overtage et redaktørjob. Det får han ikke lov til, for det er alle de andre manipulerer og intrigerer og kun ude på at tjene penge og overhovedet ikke tjene idéerne mere. Og som sådan er vi selvfølgelig parat til at holde med Niels. Over for disse liberalister, som nu er blevet yderst borgerlige, der holder vi stadig med ham længere hen i fortællingen. For eksempel hans kone hedder Asta, og hun har en søster, der er gift ind i det liberale borgerskab. Og når de nu skal have valgdag, så vil denne søster køre rundt i en tjabang, forspændt med heste, og der skal ride en person forklædt som middelalderlig herold forrest. Og hun vil så være med sammen med en af andre af borgerskabets fruer, og de vil bære et banner, hvorpå der står stemt på Sørensen. Sørensen er en skikkelig klarmester fra en af Københavns sidegader, og jeg er bange for, at det her også er lidt antidemokratisk.
Nå, men der er ingen problemer med at holde med Thorsen over for disse nøjagtige personer. Da de skal hjem ved 1. verdenskrigs udbrud, så er der en af damerne, der har 20 kufferter med, og især klamrer sig til sine juveler, og hun er selvfølgelig også liberal. Og disse liberale personer, der styrter hjem fra Tyskland, de beklager sig over luften i kupéerne, i stedet for altså at tænke på krigen. Yderligere så har politikken udskrevet en konkurrence. De har gemt en femøre ude ved Fortunen og lavet en eller anden indskrift på den, og hele København farer ud og leder efter den her femøre. Man ser det for sig, samtidig med at krigen bryder ud i Wien, og den begejstrede ungdom i de tysktalende lande, som vi jo ved fra andre beskrivelser, rager afsted under klingende faner og, faner og klingende spil, og med deres mødres velsignelse og optændt af begejstring. Der sker altså virkelig noget derude. Det er svært at holde med Thorsen over for hans gamle arbejdervenner. Han har nemlig nogen, der angiveligt ligner krapylet fra Ilum-Galjebakke. De hedder sådan Per Fladnæs, Per Ragnæse, og den anden er næseløs osv. Og Søren Lommetyve og den slags folk. Og dem har han egentlig været allieret med i sin ungdom. Og nu er de så blevet, nogle af dem er blevet arbejderførere og kommer til ham og siger, du må altså ikke gå til det store møde på Blågårds Plads, for folk er sure på dig. Og der ser Thorsen sig og siger, at han trækker bare sin pistol og skyder pakket ned. Jeg har glemt at fortælle jer, at han er blevet lukket ind i højrepressen. I det, da han ikke kunne komme til venstrepressen, så får han altså spalter i højrepressen, hvor han tordner mod alle folk, der har forrådt de gode gamle dage, hvor man virkelig mente noget og havde idéer. Hvilke idéer Thorsen har, udover at krigen faktisk vil være et forøvelsens bad, det står meget hen i det tågede. Helt galt er det med hans opførsel mod konen. I det, at Asta er flyttet hjemme fra ham en gang, fordi han overhovedet ikke ænser hende. Men som flere af de kvinder, vi har talt om, er hun tiltrukket af den her grobrian med hans kaldsfølelse osv. Selvom hun egentlig synes, at det er dog forfærdeligt at synes om sådan en mand. Hun bliver så gravid, og det ænser han knap. Og hun har yderligere en idé om, at han nok har et forhold til Ragna, valkyrien. Det har han faktisk ikke, men det får han, havde jeg sagt, uden for bogen. Altså, der er ingen tvivl om tiltrækningen. Thorsen er bare fuldkommen blind for sit eget ubevidste, og kan ikke lide ud af, at han egentlig er varm på Ragna. Hele København taler i øvrigt om sagen. Hun er nemlig snedet sig til at lade sig ansætte på hans redaktion, selvom han principielt ikke antager kvinder på redaktionen. Men han kunne straks se, at hun var noget andet end de sædvanlige kontoramandager med sminket ansigt og kælenskab i hele kroppen. Altså det er meget, meget nedvurderende udsagn om, hvad skal man sige, normale kvinder, der hele tiden går gennem bogen. Da Asta så vil afæske ham en forklaring på, om han nu står i forhold til Ragnar, og hvorfor han er sammen med hende hele døgnet igennem, når han aldrig er sammen med Asta, så svarer Thorsen, at du har vist bedst af at være alene nu, eller også kan du gå hen og kaste nogle kopper og tallerkener ud af vinduet, er det ikke det hysteriske kvindfolk plejer at gøre. Og Asta begår selvmord, fordi hun vil ikke være bundet til sådan en bødel. Og som jeg også sagde i går, så er der yderligere selvbedrag fra Niels Thorsens side, for han mener, da han finder hendes afskjælede lægeme, at så har du fået din hævn af Asta. Og det næste er, at han laver vrøvl over, at der ikke er noget afskedsbrev. Så siger han, at det må hans fjender jo have indbygget hende sådan et had til ham, at hun ikke engang skriver et afskedsbrev. Når Thorsen bliver værre og værre. Men ikke desto mindre, så holder han nogle brandtaler på Københavns rådhus trappe om, at nu det er muligt, at Danmark kommer i krig. Det er mens man mobiliserer og ikke ved, om Danmark kommer med i krigen. Og at man skulle lave nogle friskare, der kunne bekæmpe fjenden. Og da det hele så faldet til ro igen, og den største begivenhed i København er en ny varieté,
så holder han endnu en tale om, at man skal erstatte de to vildmænd i det danske våben med to ølhuske. For det er, hvis det er i denne materialisme og ladhed, det danske folk er sunket ned. Når man læser romanen Nu om dage, må man dels sige, at den ikke er rigtig vellykket, men den er interessant, fordi den optager forskellige motiver fra forfatterskabet. Og dels er den altså interessant med henblik på den her idé om, at noget alvor, en stor storm, en stor krig, kunne måske bringe danskerne til fornuft. Man skulle tro, at Pontoppidan selv var blevet ganske ked af denne Niels Thorsen undervejs. Det underlige er, at han sender bogen til Martin Andersen Nexø med et brev om, at det er mands gerning at kæmpe, og det vil jeg dog lige gøre opmærksom på. Han kan selvfølgelig have indstillet sig lidt på Nexøs derværende bølgelængde, men altså alligevel. Der er jo den forbindelse, at ved begravelsen af den fiktive person Niels Thorsen, der synger følget, som er meget ked af hans opførsel, de synger midt i en jerntid, Jonas Lies sang om, at midt i en jerntid, der ligger Norden fredelig, uden at blande sig i den her krig sydpå. Og Nexø gik så hen og skrev en roman, der hedder Midt i en jerntid lige efter. Der er altså en direkte forbindelse her. I øvrigt, så, som det måske er fremgået, så synes jeg heller ikke om Pontoppidans krigsbegejstring for ikke at bruge et grimme ord om det, når han taler om gys og vel forøvelsens bad. Men man kan dog se det som en del, hvis man piller de der ord af, ikke, som lyder meget grimt, så kan man dog se det som en del af hans livslange kamp for at vække danskerne. Og få de her bakketrolde til at træde i karakter. Den måde ser Tage Skov Hansen det faktisk på. Tage Skov Hansen havde i Weekendavisen for et par år siden en artikel, der også er blevet genoptrykt i nogle af Gyldendals genoptrykte små romaner. Undskyld, jeg ved de konkurrenter til DSL's mere seriøse udgaver, men sådan forholder det sig altså. Under alle omstændigheder, så skriver Tage Skov Hansen der i anledning af Pontoppidans død. Sagen er, at Pontoppidan dør den 21. august 1943. Vi andre ved vel nok, at han dør i 43. Han blev jo en ældgammel mand med hvidt skæg. Men Tage Skov Hansen har noteret sig datoen. Og det er nemlig en uge før 29. august 43 med brudet med samarbejdspolitikken. Og det synes Tage Skov Hansen var meget synd, at Pontoppidan ikke kom til at opleve frihedskæmperne så at sige i 2 år, fordi så kunne han dog have set, at der var alligevel mod i danskerne. De var alligevel ikke disse bakketrolde, de kunne også være karakterer. Jeg fæstnede mig ved artiklen i Weekendavisen, blandt andet fordi det er meget sjældent, at Tage Skov Hansen svinger sig op til patetiske udgydelser. Og det vil altså sige, at jeg er klar over det, det vil sige, at han egentlig tager Pontoppidans engagement i forsvarssagen alvorligt, og måske endda den famøse artikel om forøvelsens bad. Konklusionen skulle være, at Pontoppidan livslang diskuterer nogle ting med sig selv, og jeg mener faktisk, han er alvorlig og ikke bare strikker et kludetæppe om hvilke som helst opfattelser af hvad som helst. Og at de ting er forholdet mellem mand og kvinde, det er naturen, og det er så sådan lidt længere nede på skalaen, den her forsvarssag. Og at det kan han iklæde egentlig tidstypiske gevandter. Det er derfor, at tidsånden i form af vitalismen og levensreformbevægning faktisk kommer ind i hans bøger. Og det er nok også derfor, vi har lidt svært ved at se den, fordi den jo ligner Pontoppidan, men den ligner altså også noget ude omkring. Det er mine sidste ord, jeg kan sige.